Det her er det nutidige stadie af værelset. Før der er gjort noget. Der er 4 kurve, en masse gammelt tøj, vintertøj, sportsgear i køleskabet, mikroovnen. Det her er egentlig tømt. Her er der stadig køkkenting, og det her er også køkkenting. Så er der det halve svævende bord, som jeg har cuttet, og der er mærker fra dengang der var hylder. Der er mit spejl, jeg aldrig rigtig har brugt. Marius keyboard. Og så er der min gamle sækkepude, guitar, som jeg heller aldrig lært ordentligt. Et skab, jeg lavede, fordi jeg kedede mig. Og så min gamle seng her. Og det er sådan lidt begynderstatus for værelset. Der er også stadig sådan nogle ting i væggen, som jeg ikke rigtig kan få ud, fordi at, de går i stykker der nu. Så det er lidt fremtidens problem. Og så er der også lidt gammelt tøj herinde, som også skal ryddes op i. To be fair, så var der ikke så mange ting tilbage. Det der eneste sådan af mine ting, der er her, som ikke er møbler, var den der kasse med køkkenting. Så det føler jeg rimelig godt. Så meget har jeg ikke haft det talent, og så har det mere været sådan en dumping ground til tøj. Jeg er færdig med at rydde op for i aften. Og med rydde op mener jeg mere bare støvsuge over det hele. Ryk lidt rundt på tingene. Rykket det her møbel herind, fordi jeg er ikke så glad for det. Og så har jeg samlet tingene lidt mere. Sådan tømt kurvene og rystet dem. Den eneste kurve, der ikke er tømt, det er den herovre. Den har 2 puder i sig. Og her er der også kun lige noget tøj i toppen. Og ellers så er den derovre, den er fyldt med tøj. Det var forresten lækkert specielt sådan her i området under skråvinduerne, hvor der lå, altså der var døde bier og døde edderkopper. Okay, en af de ting, jeg gerne vil rydde ud i, før jeg flytter, det er mit tøj, for jeg har afsindige mængder tøj, og jeg er sådan ryddet op, men åbenbart har jeg virkelig meget stadigvæk. En af de grunde til, at jeg synes, det er svært at smide ud, er fordi jeg er meget nostalgisk. Hvis jeg smider noget ud, så har jeg det også, som om jeg smider et minde ud, fordi at jeg ligesom forbinder mindet med den her ting. Så nu rydder jeg op, men fordi jeg gemmer det visuelle ved at filme mine forskellige ting, så føler jeg ikke, at jeg sådan mister de ting, jeg så ender med at komme af med. Det er nemmere at rydde op. Så det er mit ræsonnement. Så jeg ryddede ud i mine ting i går, men jeg tror måske, jeg troede, at jeg havde flere ting, jeg ikke brugte, end jeg havde. 2 af tingene, jeg ikke beholder, det er den her top. Den er egentlig ret flot. Jeg tror, at det der elastiske stof gør, at jeg bare ikke sådan bruger den lige så meget. Den anden ting er de her bukser. De næste 2 ting, som jeg ikke beholder, er min tanktop. Passer den heller ikke lige til de her bukser. Og bukserne, elsker dem. Vil ønske, at jeg kunne bruge dem. Altså det kan jeg også godt. Jeg gider bare ikke gå i dem, fordi de er virkelig stramme. Jeg købte dem i en genbrugsbutik sammen med Anna i Liverpool for cirka 1,5 år siden, da vi var afsted, fordi at jeg skulle have en pause for eksamen. Så er der 2 ting mere. Den ene er en top, som egentlig passer til et par shorts, jeg beholder. Jeg bruger det bare aldrig som sæt, og det var sådan et tidspunkt, hvor jeg vildt gerne ville have flere sæt, hvilket jeg egentlig stadig gerne vil. Og den anden er den her nederdel. Jeg har brugt den så sent som i sommer. Jeg har også haft den på, da jeg var afsted med Anna i Norge for 2 sommer siden, og sådan den også sidste sommer. Jeg er lidt træt af de her sorte bukser. Jeg købte dem, dengang jeg skulle have nogle sådan lidt mere fancy professionelle bukser, fordi at jeg var tjener i min sabbatår. Det næste er den her t-shirt, og det sidste er den her. Den er egentlig okay. Jeg tror bare, jeg vil gerne have en, der er lidt større cut. Egentlig ret fan af outfittet her, men den her top rimelig stram, og jeg tror bare ikke helt, det var viben, fordi jeg går efter det, der er komfortabelt. Men den er mega cute. Altså de her shorts virkelig gamle. Og altså, jeg kan egentlig godt lide dem, og de sidder fint. Det er bare stoffet rejser ikke så godt, fordi det krøller så meget. Så det er sådan lidt for high maintenance, og jeg vil bare gerne være low maintenance. Så er der en kjole. Det er noget virkelig behageligt stof. Det er en meget god strandkjole. Dengang jeg gik med den, så havde jeg sådan en ting, der var sådan meget inde, hvor man bandt det rundt om, så den ligesom også blev strammet ind i livet. Sådan lidt eller sådan her. Og så er den ret flot. Jeg synes, den her form er ikke så meget mig. Men jeg synes, den har en lidt sjov længde. Ja. Så har vi den her top. Bluse hedder det vel.
Jeg har fået den af min mor, også derfor den er lige en tand for stor til mig. Også derfor jeg ikke beholder den. Men ellers altså virkelig flot stof og mønster. Så de her leggings, træningsleggings, som har sådan lidt, man kan godt se det, sådan nogle guldpletter mønster. Jeg fik dem i fødselsdagsgave på et tidspunkt. De sidder også fint, men jeg træner ikke så meget i lange bukser længere, så hvad skal man med så mange? Den her kjole har jeg virkelig beholdt længe. Den er i hvert fald 10 år gammel. Jeg har både beholdt den, fordi det er et nice stof, og fordi det er en god strandkjole. Jeg ville egentlig også beholde den, hvis toppen havde et andet cut. Og så kunne jeg selvfølgelig sy den om, men jeg har noget til sådan 4-5 syprojekter. Så der skal ligesom også være en grænse for det, for at jeg på et tidspunkt tager mig sammen til det. Så jeg tror, den ryger den her gang. Det næste er den her nattrøje, som jeg engang har fået. Og så det andet er de her hotpants. De er nice. De er bare meget korte. Og jeg har lige nogle fra Puma, der sådan er lige det der stykke længere. Og det sidste er de her leggings med sådan lidt bølgekant fra Rosemunde. Virkelig behagelige. Det eneste er, at den her elastik, den er sygt ubehagelig. Jeg har skiftet til tøj, jeg rent faktisk beholder. Jeg har lige nogle småting. 2 par sokker. Shorts til at have under kjole. Igen, lav nu en elastik, der er behagelig at have på. Og 5 par med bøjle. Nej, skal jeg heller ikke bære. Her støvler. Jeg kan egentlig virkelig godt lide dem, og de passer fint. Jeg har bare aldrig brugt dem, fordi jeg hader at gå i høje sko. Jeg har også den her Bugatti-taske. Så jeg er allerede så småt begyndt at ændre på ting på mit værelse. Så jeg vil bare lige lave en hurtig sådan overview af, hvordan det ser ud. Sådan teknisk set i sin prime. Det er allerede anderledes nu her. Jeg kan sætte et billede ind af, hvordan gardinerne så ud før. Men nu har jeg så hængt det videre op igen her. Det går egentlig over hele vejen, men jeg har også et andet, der er kortere til det her vindue. Min skærm og computerbord og stol. Vi har mit runde spejl og mit firkantede spejl. Alle mine planter. Og så er der sådan lidt rejserod herover, som jeg aldrig rigtig lige har fået pakket ud. Vi har hele min bogreol setup med alle mine planter, og de har jo stadig nogle af deres flasker, som ikke er pæne, men det var dem, jeg havde i, mens jeg var ude at rejse. Og så har vi også lige min kasse, som normalt ikke står her med alle mine kreating, det er fordi jeg er i gang med at lave ting til julemarkedet. Så har vi mine forskellige rammer her hængende. Jeg har prøvet at hænge dem sådan i forskellige højder, fordi der er den her bar, der ligesom er lavet af træ, eller så er det betonvæg. Men jeg har så hængt nogle af dem i sådan nogle tynde wires og sådan noget, sådan lidt galleriagtigt nærmest. Men for at jeg ikke skulle lave flere huller nødvendigt i væggen. Og så har vi min høje seng, den er ikke særlig pæn ret. Og så det her, det er det blå gardin, jeg havde hængende før. Og så har vi mit lille møbel i entréen også, som jeg har lavet. Det tænker jeg også passer ret godt til mit værelse hjemme med min mor, så det tager jeg med. Badeværelset, ikke super spændende. Vi har håndklæder, toilet, måtte, roser. Noget af det så også ændrer sig af tingene ude på altanen. Det ser også lidt vinterkedeligt ud. Der er ting, fordi jeg er nøgleansvarlig. Det var også noget af det, der lå inde på skrivebordet, der skal have ordnet nogle nøgler. Der har vi sådan alle de tomme potter her. Så har vi den ting, jeg lavede, dengang jeg skulle ansøge på akademiet med design. Herover der har vi min topblok, der normalt står i en vase, så det ser normalt lidt pænere ud. Og så sidste sommer havde jeg også en kæmpe basilikumplante, der stod deroppe. Det var nice. I år har jeg den her, der sådan, den kan faktisk stadig spises, men den er også på dødens rand. Og så den her stol, den er normalt virkelig god med aftensolen her, men også sådan eftermiddagssolen, så det er et rigtig godt spot her. Og så til sidst, her under min dejlige høje seng, der er lidt magt. Der har jeg sådan nogle spil, alkohol, værkstedsting her. Jeg har lige købt en ny maling til det tøjstativ, jeg skal have med min mor. Og lidt nødbeholder. Mine højskabe. Her ligger alle mine tasker, også mit ræb, faktisk mit klatreræb, alle mine jakker, vasketøjsko, der kan holde alt for meget tøj. Rengøringsting, klude, viskestykker, håndklæder, sko, og så er der klatresko og hårtørrer. Og så herinde har vi mit tøj. Heroppe står mine kreating normalt, den kasse, der stod henne på gulvet. Så har jeg nogle puslespil og nogle ting fra studiet der. Altså, jeg elsker min høje seng, men det her er, hvad der sker, hvis computeren falder ned fra sin høje seng. Så sidder skærmen ikke rigtig fast længere. Så den skal lige til reparation. Okay, så der er faktisk sket ret meget. Jeg har været hjemme og hentet nogle ting tilsvarende 4 af de her bokse, så nu er de tomme igen. Det er nogle ret små kasser, men 4 af dem. Og så har jeg ligesom også hentet min symaskine, og alle mine planteting har jeg ryddet op i og samlet her i det her bord, jeg havde ude på min altan. De her, det er sådan ting fra studiet. Så har jeg sat mine køkkenting herude igen nu. Hængt den gamle hylde op, jeg havde her. Det er sådan lidt miscellaneous ting, og det er ikke fordi det er smukt, men det fungerer. Der var allerede hullerne til det, og så har jeg fyldt de huller ud, der var her. Herinde har jeg fjernet det skab, der stod her før, og jeg har fjernet bordet her, bare lige at sætte det herhen, fordi jeg har skruet hele det bord, der var skruet ind i hjørnet her. Og så har jeg sat skabet herind. Igen, en masse forskellige ting.
Jeg har taget lågerne af, og så har jeg ligesom sådan... Nu er det en del af skabet, det her skab. Bare totalt meget lille opbevaring, hvor man stopper alt ind. Okay, noget lidt exciting, også lidt sad, er, at jeg nok har fået solgt den her Feed Up. Det er en skammel til at lave, eller stå på hovedet blandt andet, lave en masse forskellige yogaøvelser. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvornår jeg fik det her kamera, men jeg har valgt at sælge det. Jeg fik det engang af Sivia og Jusses familie. Jeg kan simpelthen ikke huske, om det bare har været en almindelig fødselsdag, om det var i anledning af fødselsdag, og jeg flyttede op på mit værelse, loftværelse, eller om det var, da jeg blev færdig med gymnasiet, men det har i hvert fald været i en eller anden sammenhæng, hvor jeg har fået den af Sivia og Jusses familie, og det har jeg også været glad for den, men den har virkelig bare fået lov til at stå og pynte i sidste, i hvert fald 3 år, hvor jeg måske har taget 5 billeder. Og det går fremad. Nu er der også blevet rykket bogkasser. Den tungeste del af det hele, tror jeg. De var i hvert fald ikke sjove. Så der er efterhånden meget tomt. Og så var Jusser også hjælp i går. Så nu fik jeg nogle af mellemmøblerne med, sådan det her bord her, og den stol, jeg havde ude på altanen. Det var de 2 sådan mest besværlige ting, der ikke kunne være i min mors bil. In the spirit at have ryddet op så meget. Nu har jeg næsten ikke noget på værelset længere. Det er mere sådan seng og et par tomme møbler og sådan noget, og mine gamle sengetrammer. Men jeg har samlet sådan nogle små ting, som jeg måske egentlig bare havde givet til genbrug, eller hvem der lige havde lyst til at have dem. Men dem har jeg samlet til pakkelejsgaver, fordi jeg har 2 julefrokoster den her weekend, og begge er sådan noget, hvor det er ikke meningen, at man skal gå ud og købe noget nyt, fordi that's kind of a waste. Så vi kan lige så godt bare tage noget af det, man ikke selv bruger længere, og så give det videre. Og nogle af tingene er sådan reelle gode ting, og andre ting er sådan bare for gimmicken, men det er bare sjovt at have en ekstra pakke i spil. Så her er det lille overblik. Nogle af tingene er sådan reelle ting, som bogen og chokolade og sådan de her selvvande nogen. Og også den der til at lave en juledekoration her. Der var lidt flere ting til pakkelejen. Det er sjovt. Det er lidt som at være tilbage, som da det startede. Jeg byggede mine møbler derovre, da jeg begyndte og havde min madras på gulvet. Planen er, at jeg beholder de 2 og trammerne til sengen, så jeg kan bygge en ny seng. Og så selvfølgelig min madras. Og så skal den der væk, og de 2 andre derude. Okay, så hvis jeg ser træt ud, så er det fordi, jeg er træt. Jeg havde 2 julefrokoster den her weekend, og så skulle jeg tidligere i dag for at have det der synstjek eller flyttetjek. Jeg får alle mit depositum tilbage, jeg har afleveret nøgler, det hele så fint ud. Og ham, der flytter ind på mit værelse, jeg nåede at møde ham. Altså, jeg spiste morgenmad og drak med te og alt det der. Og så, nåede jeg at møde ham inden, fordi han flyttede ind en time efter, jeg var flyttet ud. Det var helt crazy. Men nu er jeg tilbage, og jeg har skulle slæbe 3 tunge tasker med mig og min cykel, så jeg tog toget. Men nu er jeg her, og det ligner lort på det her værelse. Jeg siger, det er kaos, så er det kaos. Min seng er stadig bundet op med mit klatreræb, for jeg skal lige have støvsuget madrassen. Det hele er bare proppet ind her. Igen også proppet. De her 3 tasker, de var the death of me. Ja, i det mindste har jeg sat juletræ op, og herover er det også fyldt. Jamen, der er jo ikke noget gulv. Der er gulv her. Det er det. Der er helt klart stadig en masse rod. Ting, der er lidt uideelle. Men det går fremad. Der er et gulv nu. Her. Ikke at det er så permanent, fordi alle tingene bare ligesom er stoppet ind der. Det er mit tøj. Men der er lidt sommer her også. Og der er en seng. Og et plantehjørne.
Så improvements.